Solsingen. Amager. Har du sejlet der til os? Nej, men jeg har været der mange gange. Du har været der mange gange, og fået røget sig. Det er i hvert fald rigtigt. 4.000 kroner. Hvilke af disse tøjmærker henvender sig udelukkende til mænd? Matilly? Benetton? Med et spørgsmål til 8.000. Hvilke farver har færdselstavlen, der betyder parkering forbudt? Hvid og blå? Hvid og rød. Blå og rød? Rød og gul? Det er rød og blå. Von Sydows rolle i filmen Pelle Robon. Jannefar. Svendefar. Rollefar. Eller Lassefar.